Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til min gaming-kanal. Jeg ved godt, jeg ikke har brugt den rigtig længe, og det er simpelthen en skam, men det bliver lavet om på nu. Jeg kommer til at lægge en masse ting op på den her kanal nu, og det bliver både highlights, og det bliver små videoklip, så det bliver noget RP og noget Minecraft. Så hvis I har en idé til, hvad I godt kunne tænke jer at se, så skriv det ned under, og husk at subscribe og like. Jeg tænker, hvis I ser videoen, så er I højst sandsynligt allerede subscribet og liket, men gør det anyways. Skriv, hvad I rigtig gerne vil se, og så kommer der en masse content. Jeg var i gang med at fortælle noget, som ligesom, om jeg bare gik i stå, kan du det? Jeg kunne simpelthen ikke. Nej, jeg ved sgu ikke, jeg gik over 200 vand, og så lige pludselig. Ja. Bum, lige pludselig, så var det bare som om, at man ikke kunne, ja, okay, jamen vi fortsætter. Ja, jeg kan sgu ikke huske, du kom fra i dag. Så vi kom fra samvittigheden? Ja, den har jeg masser af. Ja, og i hvad for nogle situationer, for eksempel for dårlig samvittighed? Jamen altså, når jeg sælger, for eksempel, da jeg var en kunde, der betalte mig et joint, fordi han ikke havde nogen penge, ikke? Og der gik jeg jo op og solgte det til nogle rockere, ikke? Der har jeg lidt dårlig samvittighed over, fordi jeg synes, tror sgu ikke, jeg fik den optimale pris for det der. Du havde dårlig samvittighed over at gøre noget ulovligt, fordi du ikke fik nok for det. Jamen, det var også fordi, at jeg var nødt til at gøre det. Jeg fik ikke nogen penge ud af det, så jeg både dårligt samvittighed over, at jeg ikke kunne få mine rigtige penge. Og så også dårligt samvittighed over, at jeg ville sælge dem så billigt. Jeg ved selvfølgelig ikke, hvad sådan noget går for. Det kan godt være, at jeg blev taget i røven. Hvorfor er det, du på intet tidspunkt har dårligt samvittighed over, at du gør noget ulovligt? Det er ikke ulovligt. Du har noget kunder, der givet mig. Det er ulovligt at sælge joints. Jamen, jeg solgte dem ikke. Jeg skulle bare væk med dem. Jeg skulle sgu ikke have det lort. Jeg gider ikke rense noget. Jamen, så gav du dem til nogle andre kriminelle mennesker. Jamen, de ved sgu da, hvad der skal gøres ved det. Jeg er sgu da ikke kriminel. Jeg er nødt til at give dem til nogle kriminelle. Jeg kan ikke give dem til politiet. Hvad med at give det til politiet? Jamen, giver I bedre pris, end de gør, eller hvad? Det handler da ikke om pris, det handler om at være et lovlydig god borger. Jamen, jeg er sgu da den mest lovlige borger. Der fordrer et lovligt arbejde. Jo, men det er sgu også, det er sgu ikke med vilje. Drugdealer er ikke et lovligt arbejde. Jeg skulle heller ikke drugdealer for helvede. Jeg er taxichauffør. Taxichauffør, der sælger stoffer til rocker. Det var ikke stoffer, det var bare cigaretter. Det er derfor, jeg kalder dem faktisk drugger, fordi de køber så mange stoffer hele tiden. Nå, for helvede. Ja, det ved jeg ikke et skid om. Jeg kører bare rundt med folk. Jeg har sgu ikke noget med det her lort at gøre der. Jeg rydder ikke med sådan noget. Nå, okay. Nå. Jeg ryger det heller ikke selv, eller en ski. Nej. Nej, jeg skriver lige ned her og sælger stoffer til rocker, ja. Du sagde sgu, der skulle være ærlig, sagde du ikke det? Jo, du skal også være ærlig. Hvad er det nu, du hedder her? Rilo Skogus, taxichauffør. Vi kører Rilo? For hurtigt og kommer for tidligt, ja. Hør du Rilo? Rilo Skogus. Så er mange ting at vide, når der nu er, man kører taxa. Ja, jeg møder sgu mange af de der. Ej, for satan! Nej, mand! Lad nu være, please! Det kan du ikke gøre ved mig, det der. Det kan du ikke gøre ved mig. Det kan du sgu ikke gøre ved mig, mand. jeg elsker RPDN, mand. Det er så fucking grineren, fordi Rilo, han var lidt in the zone, og han snakker bare alt for meget. Han tænker slet ikke over, at han sidder og snakker med politibetjent. Han snakker bare. Det er det der, Rilo, han kan sgu ikke have stoppet. Han snakker bare. Det kan godt være, han sidder og snakker om rockerne og alt muligt, men det han ligeglad med, det tænker han ikke over. Han er jo bare taktikfører, ikke? Ej, for helvede, det er så fucking grineren. Vi har et fucking grineren RP-scenarie. Jeg ved at få våbentilladelse, og jeg snakker bare alt for meget med folk. Goddag her. Har du siddet og pillet ved min taser? Nej, jeg ved sgu ikke. Altså, jeg kan da godt se, du har lagt den der. Hvorfor har du lagt den der? Jeg har bare siddet og zonet. Jeg tror sgu, jeg zonet lidt af. Jeg kan sgu ikke lide. Har du stået og pillet ved min taser? Nej, jeg har sgu ikke ret din taser. Jeg skal sgu ikke have noget krænket. Jeg har et smøg i den hånd. Du har med de rocker der om at komme op og arbejde ved min taser? Nej, jeg har sgu ikke nogen med rockervenner og noget. Jeg kører bare taxa for fanden. Det er sgu ikke ham Niels der? Var det ham, der bad dig om det? Han var ikke min ven. Han var bare en kunde i Bixen, og så endte han med at bortføre mig. Du kan bare spørge Sylvester. Okay, nu sidder du godt nok over på den. Det ved jeg sgu ikke om... Okay, det er jo lige... Så gemmer vi den væk, ikke også? For lange fingre. Pas på, den ikke går af der, så kan du godt køre lidt rundt i røghullet der. Nå. Der er kun én vej. Ved du, hvad det er? Nej, jeg ved sgu ikke. Du fortæller bare, før du styrer showet. Ja, så der får jeg lige en logisk test her. En lille logisk... Fordi at det er vigtigt, at man kan være logisk tænkende. Ja, endelig, når man skal have en våbenlicens. Ja, selvfølgelig. Jeg er sgu meget logisk. Everything. Men vi skal videre. Det er altid godt i forhold til, når man skal have en våbenlicens. Lige at være gode venner med Chief. Godt. Kan man kalde Chief One, eller hvad? Ja, Chief the Only One. Chief the Only One. Okay, ja, Chief Only One, ja. Yeah. To brødre er født på den samme dag og i det samme år. Ja. De har samme forældre, men de er ikke tvillinger. Hvordan kan det lade sig gøre? Der er sgu nok en af de forældre der har været lidt utro, tror jeg. Det er selvfølgelig bare en gæt. Altså, du kender dem ikke. Kommer de op i Sandy meget? Jeg tror ikke, jeg har kørt to tvillinger før. Nej, det er ikke fordi, de kommer op fra Sandy. Og så nede fra midtbyen, eller hvad? Jeg er sgu lidt mærkeligt nede i midtby. Jeg mødte en gang så en dame, der hedder Ulla der. Hun snakkede med sådan en mandlig stemme. Okay, prøv lige at stoppe Ulla. Fokus på opgaven her. Ja, jamen, jeg sparer dig bare. Hvad fanden er det nu, du hedder? Jeg hedder Rilo Skogus, byens hurtigste taxa. Hedder du Rilo Skogus, byens hurtigste byen? Nej, for helvede, det skulle bare slukke, det følger med. Det er bare lidt firma, okay. Jeg er stadig på arbejde, jo. Ja, det gør jeg. Du får den igen. To brødre er født på den samme dag og i det samme år. De har samme forældre, men de er ikke tvillinger. Hvordan kan det lade sig gøre? Men så må det sgu da, fordi de har en bror eller en søster mere, så er de trillinger måske, eller hvad? Ja, tak. Bup. Okay. Godt svar. Ja, tak. Skarp det over. Kæft, hvor er det dejligt. Men du kan bare gå ud og vente ud foran, bare lige herude på kontoret herude. Så skriver jeg lige min vurdering til dig, og så kommer ud med den til dig.
Okay, ja, det er fint. Jamen, så siger jeg mange tak skal du have. Må jeg godt tage en smøg nu, eller skal jeg... Nej, nej. Må jeg ikke ryge mere nu. Må jeg ikke ryge, nej. Jeg må heller ikke ryge derovre, vel? Nej, nej, okay, nej. Der er sgu da ikke noget køkken i hår. Det er sgu da udenfor, det gik. Jeg skal sgu da ikke udenfor. Åh, jeg for helvede, det er sgu det hårde liv, det her nu. Prøv at være lovlig borger i den by her. Det, jeg må sige, det er sgu hårdt. Det er sgu hårdt at prøve at holde stilen her. Har du fået snakket med Chief? Ja, han sagde sgu bent her. Han satte bare et køkken. Jeg kan sgu ikke lige finde det skide køkken der, så nu står jeg bare her og glår lidt, du ved. Ja, han. Nå, derinde. Ja, okay. Må man godt ryge smøg her, eller hvad? Nej. Må man ikke ryge smøg her? Skal vi snakke om den røgalarm? Jamen, der er da ikke røgalarm alle vejen. Det plejer der sgu aldrig at være. Jeg kan love dig for, hvis det ikke er fordi, vi har en pedel deroppe og rengør de røgalarmer en gang hver tredje time. Er det en røgalarm, det der? Jeg troede, det var en rotfælde. Det er sgu kære. Jeg havde ikke lige tænkt over, at det godt kunne være en røgalarm, det der. Skal du ryge, eller hvad? Nej, nej, det er sgu fint nok. Jeg er bange for, hvis han kommer, og jeg ikke er her, så mister jeg sgu min licens. Nej. Det tror du ikke? Kom her. Ja, okay. Nå, man kan godt komme ud her, nu. Åh, okay, ja, fedt, pis, fedt. Ja, nej, du må sgu ikke låse døren. Nej, du må sgu ikke låse mig ude, kammerat. Nej, det må du fandme ikke gøre, det der, du. Rinosko kan sgu ikke komme ind igen, for helvede. Hallo? Hallo? Hallo du, kammerat. Det må du sgu ikke gøre det der, for helvede. Jeg får sgu aldrig vumle til, hvis jeg skal stå herude for satan, da. Nej, for helvede. For helvede, da. Nej, for satan. Nej, for satan, da. Nej, for helvede. Det kommer til mig. Jeg kan ikke... Kan du åbne døren, kammerat? Jeg kan sgu ikke komme ind. Kan du være ind igen? Den smækker sgu døren der. Puh, her du. Altså, jeg tror lige, du har låst mig ud som en eller anden dårlig joke eller andet. Jeg bliver sgu lige nervøs. Nej, du må sgu ikke. Nej, du må sgu ikke gøre det der igen, kammerat. Det er sgu ikke helt i orden, det der. Nej. Jeg sagde det. Han røg ikke med den dør der. For helvede. Nej, mand. For satan da. Du må sgu ikke låse mig udenfor. Tak skal du have, mand. Puh, ha. Alright, her Skoge. Er det Skoge, Skoge? Nej, det er Rilo Skoges, for helvede. Ja. Hvad? Min ryg, den går i mag. Det er Rilo Skoges. Op med armene. Ned på knæ. Op igen. Ja. Op, og så der. Det hjælp. Ja, du er der næsten. Du skal lige igen. Ja, og så op. Det var hardt. Tak skal du have, ja. Jamen, det var så lidt. Jeg har også nogle af det hold i ryggen der. Må man godt ryge cigaretter herinde, eller hvad? Nej. Her, jeg har din udtalelse her. Tak. Og den tager du bare med op til dommeren. Ej, det er fandme sødt, er der det? Jeg har ikke lige læst den. Skal jeg læse den her, eller skal jeg vente til at komme udenfor, eller hvad? Du må godt læse den her. Det bliver $5,000. Bliver det $5,000? Ja. Okay, det vil jeg så ikke lige sige. Og hvis du ikke har råd til at betale, så kan en tur i taxaen også gøre det. En taxatur? Jamen, jeg har råd til at betale. En aftale, hvor du prioriterer mig over alle andre. Altså, hvis du siger, at du er the one. Jeg er den vigtigste person i dit liv. Ja, det er du kraftigt. Vil du så ikke have mit nummer? Fordi så ringer du bare og siger, at du er the one. Og så kommer, så smider jeg folk ud af taxaen. Det er en aftale, ja. Eller også, så kan du lige give dem et nok i nøden, hvis det er, de ikke lige gider at gå ud af taxaen. Det er der hedder Wilder. Herr Wilder. Det er rigtigt, ja. Mr. Wilder. Manden ham selv. The one der. Gordon der. Det er fandme sødt af dig. Så har du en taxabon der. En livstidstax. Ja, livstids... Okay. Skal jeg bare følge efter dig, eller... Det er aftalt. Det, okay, livstidstax er der. Okay. Ja. Forresten, jeg vil faktisk godt... Ved du hvad? Jeg vil... Nej, jeg vil jeg vil gerne være din personlige sponsor. Sponsor for hvad dog, kammerat? For hvad for noget? For dit taxafirma. Taxafirmaet? Jeg kan sponsorere dig en ny taxa. Det vil jeg kraftigt vil drømme om. Kapital til at starte dit eget firma. Nej, for helvede. Det ved ikke, hvordan jeg skal takke dig, mand. Ja. Men jeg skal være hovedsponsoren. Og hver gang du samler nogen op, så skal vi aftale en sætning, som du skal sige. Ligesom velkommen til et eller andet taxaservice. Altså i stedet for... Praise the chief, eller et eller andet. Ja, vi er gode venner med politiet. Velkommen til det der Skoges hurtige taxaservice. Where we praise the chief. Der skal være et eller andet til sidst, så du lige nævner mig. We praise the chief. Hvis jeg er hovedsponsor. Du har ringet til Rilo Skoges taxaservice. Det er politiet, der bestemmer her i byen. Hvad kan jeg hjælpe dig med? Sådan noget, eller hvad? Ja, lige præcis, ja. Sådan, så du hver eneste gang, du tager den, så nævner du mig lige en positiv vending. Okay, så siger jeg, hvis ikke I holder op med... Og så vil jeg gerne sponsorere dig $300,000. $300,000? Så burde du have købt dig en taxa, starte dit firma og komme i gang med arbejde. Hold da kæft, man tager mig et smøg på den, eller hvad der? Ja, det må du gerne. Tænk over det, og så får vi udarbejdet en kontrakt op hos Justice Department. $300,000? Det er det, men det skulle være... Ja, hvis det er hele min... Jeg lyver, det er ikke hele min opsparing. Jeg har virkelig mange penge. Jeg lyder min opsparing i dig. Så jeg regner også med, at du bliver et ansigt, jeg kan stå ved ud af til. Ja, du kan se, jeg ser jo ganske nydelig ud. Altså, jeg har godt været rød øjeblik, jeg ryger mange smøger der. Så jeg tænker, jeg holder farven. Alright, men kan du kontakte... Du kontakte Justice Department og høre, hvad proceduren er i forhold til at opstarte virksomheder og hvad kapital du skal bruge. Ja. Så kommer du med nogle regninger til mig, og så finder vi ud af betaling og... Okay, og så den der gun der, den skal også have Justice Department der, eller hvad? Der får du også den derop. Okay, kan man få to guns, tror du måske? Jamen, man kan have... Jamen, det kan man sagtens. Men jeg vil bare sige, at vi skal alle dine licenser ned, så det er rigtig fjollet, hvis du mister alle dine våben, for så står det rigtig
rigtig lorte situation bag. Okay, hvad så hvis de bliver stjålet? Skal jeg så kunne bevise det med noget taxi-overvågning? Så skal du kontakte High Command med det samme. Okay, og der kan godt bruge noget dashcam for taxaen til at bevise det, eller hvad? Nej, det ved jeg sgu ikke. Altså, men i hvert fald så, vi stoler om licens her i byen, så jeg tænker, at du selvfølgelig er en ærlig, et ærlig menneske. Jeg er det mest ærlige menneske her i byen. Præcis. Så hvornår kontakter du mig? Måske snarest muligt angående den investering i din virksomhed? Ja, jeg skal nok, ved du hvad, jeg tager lige hen til ham dommeren der, så hører lige, hvad han siger. Og så nu har jeg dig her på telefonen der. Og så giver du mig lige kald. Ja. Hvad har han skrevet på det dokument der? Brugerens navn til værre. Lille Rino Skugge. Årsag til erhvervelse personlig beskyttelse i form af et værv af taxichauffør. Borgerens straffer til ren. Borgerens generelle adfærd, fremtoning og mental tilstand på baggrund af uddybende spørgsmål og dialog. Hurtigt såvel som veltalende og troværdig personlighed. Virker til tider en smule stress og usikker. Virker oprigtig og redelig under dialog og scorer grøn i logik og personlighed. Saps anbefaling. Godkendt. Ja, det er mig herovre for helvede. Hallo. Det er Rilo Skukkes, der skal med taxaen. Ja, nu skal jeg komme til dem. Det er mig, der skal køres med taxa. Ja, så du kan bare sætte dig ind i. Det er i orden. Taxaen her. Ja, jeg ved godt, hvordan de fungerer. Jamen, det skulle gerne stå på din GPS, og lad os gå op til Justice Department, kan jeg fortælle dig. Jeg er nemlig også taxachauffør. Det er fandme i orden. Jamen, så siger jeg mange tak, så tager jeg lige en smøg nu. Tak for turen, ikke også? Er det dommeren, eller hvad? Nej. Du er ikke dommer, eller du ligner lidt en dommer. Det kunne du godt ligne. Nej. Jeg venter faktisk selv en dommer. Konference, er det her? Det er jeg fandme ked af. Undskyld, det var sgu ikke med vilje. Der var der en derinde. Ja, de sidder sgu derinde, men de sidder, jeg tror lige, han har et møde der. Jeg tror ikke, vi skal gå ind og forstyrre. Ja, okay. Goddag. Goddag, jeg beklager, men jeg har lige en klient. Et øjeblik. Ja, Chifon har ringet, men okay. Er det en, du kender ham? Det er jeg ret sikker på, at jeg har kørt ham i taxaen på et tidspunkt. Det er min forgænger. Han var mere til mere formel stil, kan man sige. Ja, okay. Ja, det er fint nok. Han ligner en, der kørte op med i går nede fra byen. Han snakker godt nok mærkelig stemme, men nå, okay. Nå, ja, det kan da være, at han har nogle efterkommere. Han var vist lidt af en herre, der kommer omkring. Okay, ja, det kan jeg godt se. Jamen, det var fint nok. Den smager sgu okay, den her. Det er ikke fordi... De løber hurtigt tør. Jeg skal lige have gang i lort igen her. Ja, præcis. Ja. Jamen, hvad, jeg ved sgu ikke engang, jeg skulle herop, både fordi jeg skulle have noget, jeg skulle starte et firma. Det sagde Chief Wonder, Guard of the Mall, ham der er i byen, der han sagde, at han ville gerne sponsorere en virksomhed for 300.000, sagde han. Nå, for sådan. Ja, okay, Nå, de er måske en af Wilders personlige venner. Ja, han var sgu skideglad for mig, han sagde, han gerne ville, hvis jeg bare sagde, når jeg kørte taxa, at det var politiet, der styrede det hele, ikke? Så ville han gerne sponsorere det. Der glemte han jo at sige, at Supreme Justice High Court Charles Severin, ligesom er den øverste i byen. Ja, hvad med ham? Hvad så med ham? Han lyder som flink. Det er mig. Nå, det er mig. Det, ja, okay, det vidste jeg godt. Ja, det var, jeg tog bare pis på dig. Så kan vi tage dig i læsning til. Det glemmer Wilder en gang imellem, at jeg i teorien kan fyre ham. Ikke at jeg nogensinde har haft lysten til det, men vi skal bare lige have... Du skal lige have rettet ham ind der, eller hvad? Det er også fint. Ja. Ej, men han er nu en ganske god fyr. Ja, okay. Jeg tror sgu, du tabte din cigaret her. Ja. Nå, det gør ikke noget. Jeg gider ikke ryge skodder. Nej, det kan jeg sgu godt forstå. Det er jeg blevet for gammel til. Jamen, jeg sidder altid og slutter i det samme. Jeg ved ikke, hvor lang tid. Så nogle gange så prøver jeg at sætte lidt til noget, så finder jeg ud af det i mine fingre. Jeg sidder så lidt til, fordi jeg simpelthen har glemt, at jeg ikke har nogen smøg i hånden mere. Du, ikke? Så det går sgu ind. Ja, når man lige dyser hen. Hvad kan jeg gøre? Hvad kan jeg gøre for dig? Skal du køre nogle steder hen eller noget? Jeg har Rigos Kos taxa. Vi er ikke bange for at komme for hurtigt. Jamen, altså, det kan jeg måske være på tale med. Altså, jeg kører mine tjenestebiler, så skulle de være villige til at transportere mig rundt i sådan køretøj. Jamen, altså, jeg ved ikke, om du gider blive kørt sådan noget gammel. Altså, hvis han siger Chief Wonder, han sagde jo, eller om det er chefen, jeg ved sgu lige, hvad han kaldte sig selv. Han sagde jo, at han gerne vil give $300, så han kan købe sådan en ordentlig bil og køre rundt i, ikke? Altså, $300? 300.000 dollars, ja, ikke? Ja, jeg glemte lige det. Det er ret vigtigt, tror jeg. Nå, jamen, skal vi ikke tage en ting i gang? Jeg kunne forstå, at det var en våbenlicens. Ja, lige præcis. Jeg har fået sådan et dokument af ham. Vil du have det, eller hvad? Ja, tak. Det finder lige frem til dig her, nu. Prøv at se der. Nu ved jeg ikke, hvis du får et billede af nogle bryster, så er det altså ikke det rigtige dokument, jeg har givet dig. Det skal du bare lige være forberedt på, ikke også? Ja, amen. Eller hvis der er noget med noget tæskehold og noget, det er sgu ikke lige, hvis der er en stor hund på billedet der, så er det heller ikke det rigtige. Nej. Du fik det rigtige der, eller hvad? Det gør jeg, bestemt. Nå, det var skide godt. Ja. Lider de af nogle væsentlige handicap? Det er blot det, i forhold til regningen, de skal have handicaptillæg. Er der handicaptillæg? Hvad er sådan en handicaptillæg på? Ja, men jamen, altså, for vores handicappede borgere, så har vi op til 80% rabat af vores... 80% man er handicappet? Ja. Altså, det er jo en forhandling, der ligesom er faldet på plads af nogle rigtig dygtige advokater.
okay. Jamen, altså, hvor slemt skal handicappet være? Det er ikke noget, der går ud over, hvis man er erhvervsdrivende med sine, vel? Jamen, det kommer bestemt an på, hvad handicappet er. Jamen, jeg har sgu lidt problemer med mine øjne, som du nok kan se, fordi jeg ryger de der 95 smøger der om dagen, mens jeg kører taxa, ikke? Det giver lidt irritation i øjnene. Det kan man sgu godt kalde et handicap. Ja, okay. Så jeg skriver blot blind eller nedsat syn? Ja, ikke blind. Jeg vil sige nedsat syn. Det er sgu fint nok. Men det er så ikke så meget, man ikke kan køre taxa, vel? Men altså, du ved, taxichauffører, de bliver sgu ikke så meget syn igen der. Men jeg kan sagtens se. Jeg kunne sagtens se Mozart, det så du jo. Jeg kan godt se ham. Ja, så kan se alt inden for, hvad skal vi sige, der er her? 2-3 meter? Ja, 2-3 meter syn, der har jeg sgu nok. Det tror jeg godt, jeg kan, ja. Så langt tror jeg godt, jeg kan se, ja. Nå, om udmærket. Jamen, som sagt, jeg er en ældre herre, så hvad hedder det, det er for ganske nylig at faktisk skifte fra skrivemaskinen. Ja. Så jeg prøver at se, om jeg kan ramme de rigtige knapper. Ja, det er faktisk fordi, min far tager altid, så længe du bare kan se over kølehjelmen, så er det fint nok. Jamen, det tænker jeg da også, at altså, så længe de ikke har fået nogle klager, og de ikke har kørt nogen ned, så... Det har jeg ikke. Jeg kører sgu aldrig nogen ned, nej. Det må man jo ikke, nej. For helvede her i byen. Man må sgu ikke køre folk, nej. Over, så bliver de sgu sure, ikke? Vil du have en cigaret eller noget, Mike? Er du gammel nok til at ryge, eller hvad? Du har fandme mange tatoveringer af 19-årige. Hvad er det sgu vildt nok? Det var det, jeg ville sige. Det er fordi, jeg er gangster. Er du gangster eller hvad? Nå, for helvede. Jamen, så skal du lige passe det på. Jeg prøver at få mit våbentilladelse, så kan vi ikke komme for tæt på hinanden. Jeg skal ikke have noget med kriminelle at gøre, forstår du? Det skal du ikke. Jeg er cool gangster. Jeg er i gang med at få min våbentilladelse nu. Du er en cool gangster? Åh, jamen, der er selvfølgelig også gangster, der ikke bryder loven. Det synes jeg måske er meget godt i til at blive så mange at starte ud på. Men så ryger du heller ikke. Det er også fint nok. Det er også pisse usundt at ryge. Vi prøver at være street. Ja, street. Jeg kan godt se din far derovre. Han er sgu street nok. Vi kommer efter 20. Efter 20? Altså efter klokken 20, eller hvad? Klokken den er sgu lavet noget over 20. Hvis du skal være seng klokken 20, så er du sgu noget over 20 nu. Klokken 21.33, kammerat. Politi! Ja, politi og hvad? 20? Politi er 20, eller hvad? Hvad sker der? Hvad fanden sker der herovre? Jeg hallo for helvede. Hallo? Hvad siger du? Det er mærkeligt, eller hvad? Jeg skal bruge tjallet. Hvordan er det, hvordan er det, I snakker til fremme mennesker? Det der, det er underligt. Jeg har et par hårdt med min lommelægte. Okay, jeg tror lige, jeg går lidt væk. Jeg står i en dommerbygge. Nej. Altså, jeg skulle nødt til lige at tige stille herude, så er jeg skulle til at ringe til politiet. Jeff for helvede. Hej, Jeff. Jeg ved du, hvad de slog hinanden i? Jamen, jeg ved ikke, hvad de er gang i. De er simpelthen nogle bunderøtte. Jeg har betjenten klar her på speed dial, hvis det er. Du vil sige til, at jeg bliver kriminelle herude. Jeg har lige været fået mit våbentilladelse, forstår du? Jamen, jeg skal også ind og snakke med jer. Jeg har også fået et papir. Jamen, så kom herind for helvede. Du bliver ikke kaldt fissemark ude i byen, vel? Nej, det ved jeg. Jeg tror jeg sgu ikke lige. Jeg ved ikke, hvad du render rundt og laver, når du ikke er kørestol, jo vel? Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Jeg går lige ud og printer deres dokumenter. Jamen, det er så sødt af dem. Tak skal de have. Tak skal de have. Så kan vi snart købe. Oh my god, det er ved at være et langt slogan. Ja, det er det. Hvad siger du, fyr? Jeg håber det snart, vi kan køre sammen uden nogen problemer, så. Jamen, jeg synes altid, hver gang vi kører sammen, så bliver jeg sgu altid overfaldet eller stukket ned eller ender i en eller anden bandekriminalitet, ikke? Det er sgu, jeg ved, hvad jeg tjener, ikke? Jeg tænker, at vi kører op, når det er, vi får godkendt det her, så kører jeg lige op og henter nogle guns, ikke? Og så når du får godkendt din, så kommer jeg ned og henter dig, så kan vi køre rundt med nogle guns. Altså, først er der jo lige et lille spørgsmål om min regning. Ja, det er godt nok, jeg hørte godt nok snakke om, at der var noget regning eller noget der, ja. Skal vi se her. Og hvor stor er sådan en regning på? Jeg skal også have råd til at købe sådan et par guns der, eller sådan der, ikke? Jeg ved ikke, om du har noget Chief Ford her betalt der. Han sagde, at jeg gerne vil sponsorere min forretning her i byen, så jeg ved ikke, om han også, det kan også gælde papirerne der. Og det ved jeg ikke. Men de har fået en ganske betydelig reduktion i deres... Ja, jeg har jo handicap. Jeg har ikke så meget syn der. Er det noget, jeg skal... Okay, du har flere dokumenter, eller hvad der? Ja, det var deres mentalvurdering tilbage. Og det var mentalvurdering? Okay. Ja. Kan man bruge den til andre ting? Deres mentalvurdering, ja, altså det, senere hen kan det jo komme på tale, at de har brug for at opstarte et eller andet, hvor det kræver en vurdering af deres mentale helbred. Okay, jamen, ja, det er fint. Nå, men jeg lægger dokumenterne frem herovre, hvis de lige underskriver dem. Ja, det kan tro, at det kommer sammen her. Ja. Oh, og det er virkelig Kia, det er sgu Kia. Ja. Jamen, det er vores afghanske springtæppe, det er jo ikke den første. Nej, det er fint nok. Det er sgu lige det er snublet næsten. Jeg skriver sgu lige under her med det samme, du. Værsgo. Udmærket. Sådan, det er du. Ja. Ja, så skal I lige gennemse dokumentet her, skal se. Du kan bare løs, kammerat. Det er så ikke, der skal ikke. Ja. Tak skal du have, du. Mange tak. Ja. Og de kan lige gennemse det for eventuelle fejl og mangler. Jeg skal kigge på det nu, eller hvad? Ja, fordi hvis de kommer tilbage senere og påfører en fejl, så vil det koste et mindre administrationsbeløb. Okay, jamen, jeg kigger lige på den. Undskyld, det er sgu okay. Du kunne lige have taget noget hånd på mig der. Det er altså, det er en gammel vane. Det beklager jeg. Ja, det skal du ikke beklage overhovedet. Det er helt fint med mig, du. Det skal du slet ikke beklage dig, Rutte. Se en gang her, der står der licens givet til våben. Det er dato, det er den 2/5. Og så står der, at jeg underskriver på, at modtager en udtager staten, så der er det form af den her underskrift, der giver samtykke. Til det kigge tidspunkt, ret sag. Undertegnet, jeg underskriver ligeledes, hvis jeg går personlig kriminalitet, vil jeg få frataget den licens, jeg beskriver det på, at jeg så frem våbensættelsen mistes, vil der forfindes et obligatorisk retssag. Desuden underskriver jeg også på, at våben mistes, skal det meldes på Mission Row PD. Er det politistationen, eller hvad? Ja. Okay. Ja, og vi aftales... Det er bare jord snak for, at...
Ja, det er helt fint. Det er sgu fint. Og de kan jo ikke overdrage deres licens til Jeff eller en anden, og så han kan bruge den. Nej, jeg regner bestemt med, at han får sin egen, så vi kan rende rundt der og passe vores arbejde sammen. Ikke? Så er der Rilos Koko der, det er jo mig, ja, det er rigtig nok. Underskrevet af High Judge. Ja, det må være dig, ja. Okay. Ja, det er tyverien, det er mig. Deres honor, som man kalder det der, ja. Ja.